Nu skruer vi tiden præcis 60 år tilbage. Til dengang vi sendte i sort og hvidt, og hvor TV-avisen så dagens lys første gang den 15. oktober 1965. I 60 år har vi både været tæt på danskernes hverdag og dækket de store begivenheder, der ændrede verden. Vi begynder tilbageblikket nedenunder det her nyhedsstudie nede i kælderen under DR-byen. Det er vores filmarkiv. I kælderen under DR-byen går vi på jagt efter gamle filmruller. Jeg tager hele kassen. Fra den allerførste TV-avis. De er jo så fra 65. Så har man siddet fysisk og klippet det til og sat dem sammen. Og så er det så den filmrulle, der er blevet afviklet i TV-avisen. Klokken 8 kom der for første gang. God aften. Nyheder på dansk fjernsyn. Jo, der var lidt premiere-nervøsitet, og jeg kan huske, da jeg sad ude i sminkerummet, så kom redaktionschefen Poul Trier Petersen og skænkede mig en stor cognac. Nogle år senere blev Birgit Meister vært. God aften. Det første sted, man kunne gå hen og få tv-nyheder, det var på Danmarks Radio. Og derfor havde vi jo også hele nationen som vores publikum. Det var da spændende. På sort-hvid fjernsyn kunne danskerne nu følge de største begivenheder. Kong Frederik den 9. er død. 57% af vælgerne stemte ja til dansk indtræden i EF. Hvad synes du om fjernsynet? Det er noget lort. Der er for meget politik. TV-avisen havde jo stor betydning som et anker, vil jeg næsten sige. Og folk snakkede om, hvad de havde set i TV-avisen. Under hedebølgen i 1975 rykkede nyhedsstudiet kortvarigt udendørs. Hvis man har stillesiddende arbejde, kan man måske klare sig bedst. Senere kom der også farver på fjernsynet. Meget var anderledes dengang, som mange år i vært Sten Bostrup tidligere har sat ord på. Jeg havde jo en dårlig vane med at ryge mellem indslagene. Så tog jeg sådan lige et puff eller to af en cigaret. TV2 er en realitet. I 1988 blev monopolet brudt. God aften, her er TV2 med nyhederne. Og dermed kæmpede 2 tv-stationer om seernes gunst. Der er ikke fejret noget ind under gulvtæppet. TV-avisen er i aften udvidet med 5 minutter på grund af Berlinmurens fald. Det er en historisk dag for både Øst- og Vestberlinere. Fra kun én daglig tv-avis om aftenen til flere opdateringer i løbet af døgnet. World Trade Center i New York er ramt af 2 fly. Henrik Lærke har siden midten af 90'erne arbejdet på TV-avisen. Det bliver svært at få de mange afghanske militser til at aflevere deres våben. Hvor man før ligesom havde en deadline, man arbejdede frem imod, det var TV-avisen, så er der nu jo nyhedsudsendelser hele tiden. Vi har deadlines hele tiden, og der er et helt andet tempo i den nyhedsformidling, der er. Danske varer væk fra hylderne. Ambassadøren kalder hjem fra Danmark og Dannebrog i flammer. Meget har forandret sig med både nye, gamle og sociale medier. Ser du TV-avisen? Ja, det gør jeg. Jeg så altid nyhederne, da jeg var barn og da jeg voksede op, men jeg ser ikke ret meget nyhederne længere. Jeg ejer ikke et fjernsyn, og så ser jeg bare ikke nyheder generelt. Godmorgen og velkommen til TV-avisen, som ser på situationen i Ukraine. For anden gang på kun 48 timer er en dansk lufthavn blevet lukket og al flyvning indstillet på grund af fremmede droner. Men danskerne ser fortsat med. Fordi det er godt at følge med i, hvad der foregår rundt omkring. Det er da vigtigt at finde ud af, hvad der foregår rundt i verden. Og vi runder af med en sidste tur i arkivet. Det er det TV-avisens fødselsdag. Da, da, du, da, du.